Hej allesammen, M400 her, og vi er tilbage med mere Poppy Playtime. Jeg ved ikke, hvad der er bag den her dør, men det finder vi ud af. Uanset hvad det ligner, de har prøvet at holde noget inde. Sørg for, at noget ikke slipper ud. Og... var jeg ikke lige her? Tror det er den, der var lige før. Jeg er tilbage ved togstationen. Okay så, det var en ud af tre, tænker jeg. Jeg kan se to. Men jeg mindes, I sagde, at der var tre herude. Wow, you did fantastic. Who gave you permission to be this smart? Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Wacko Wuggy. Head downstairs and have fun. Jeg ved ikke lige, om sjov er det rigtige ord at bruge. Sidste spil var ret stressende. Jamen, wow, hvad er det her nu? Huggy Wuggy faldt jo ned i det abyss lige før. Så er han overhovedet stadig, ja. Så sker noget herinde. Går ikke udefra. Åh, nej. Nå. Det skal vel nok gå godt, det her. Welcome to Wacko Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. If one comes out, hit it with your grab pack. That's all. Good luck. Yeah. Okay, jeg så lige min mus ind med ledning for det her, fordi da jeg tog det der memory-spil sidste gang, nogle gange lige dækken vil registrere præcis, når jeg klikkede. Så måske er det bare en cooldown på hånden. Og jeg glemte at lytte, hvad hun sagde. Oh no. Fuck. Er det der? Boop. Jeg kan ikke lide det her. Jeg er nødt til at skrue min gamma op. Jeg kan ikke se en skid. Jeg er nødt til det. Jeg kan ikke se noget som helst. Okay, fuck. Helt op. Det er måske lige lovligt meget. Men jeg kan stadig ikke se en skid. Væk med dig. Væk. No. Væk. Der er en. Jeg kan ikke lide den her del af spillet. Og der, væk. Jeg ser dig. Ja. Der er en, der kommer kravlende der. Jeg er ude lige om lidt. Ja. Væk med jer! Længe skal jeg gøre det her. Væk. Bag med dig. Bag med dig! Væk! Okay, det er fint. Bare bevare fokuset. Bare bevare fokuset. Jesus Christ. Jeg tror, jeg gjorde det.
Du ved nu, at jeg er skuffet. Ja, men det synes jeg er færdig. Ned med brightnessen, sådan der. Og der har vi den. Der har vi del nummer 2. Burde det være? Ja, det er lidt del 2. Hvad skal jeg overhovedet bruge det her til? Jeg ved. Altså, jeg tænker, jeg kommer til at blive her lidt endnu med tanke på, at de har sagt, at der kommer et chapter 3. Så jeg tænker lidt, at det godt kan signalere til, at jeg ikke kommer ud i det her chapter i hvert fald. Mindst ikke, de har sagt noget med chapter 4 endnu, men det kommer land på succesen af chapter 3, tænker jeg. Vent lidt. Men jeg behøver vel ikke det der. Hvor er det? Den er lige der. Bare grib. Ouch. Nej! Sådan her. Det her, det burde være fint. Herfra burde jeg godt bare kunne gå op. Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg har lyst. Så bliver katten den næste, eller hvad? Train tracks. Jeg kommer derhen på et eller andet tidspunkt, kan jeg se. Jeg går ikke ud fra, at jeg skal herned. Men præcis af den grund har jeg lyst til at gå ned derinde. Jeg tænkte, det kunne være, der var collectibles. Jeg tænker, jeg har ikke fået så meget. Nej, prøv at se, der er 1, 2, 3. Der er 5 af dem tilbage. Jeg får dem ikke i hvert fald. Ja. Hej, Huggy. Og du er ikke Huggy. Jeg burde være bekymret. Jeg burde ikke blive stående. Ja. Jeg tænker bare, at jeg løber lige nu. Og hvad herfra? Jeg regnede med, den der ville åbne. What? Jeg missede det! Hvad skete der? Hvor blev hun af? Goddammit. Jeg tror, hun ville komme efter mig. Hvad så? Ja. Ja. Hvordan helt præcis skal jeg gøre det? Skal jeg i venten, er det der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, så det, jo, det er 10 sekunder i alt, de holder kunder. Bruh. Hva? Vent lidt. Der.
Okay. Jeg stiller dig lige midten der. Så lukker den ikke i hvert fald. Løb, løb, løb. Tænd. Skal jeg bruge? Det skal jeg. Fuck! Nå, jeg fandt et bånd. Det er vel fint, hvad siger den? Jeg tænkte nok, det var Jacksepticeye. So, Marcus. Han virkede meget bekendt. You see, I was heading home for the day when my APRs realized that I left my bloody wallet in the cafeteria. So I'm running through the lobby, and that's when I see it. A map handle lodged under the innovation wing gate. So what'd you do, Marcus? Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way. And? Well, I'm reaching for the thing, and the mob handle jolts on its own. Had me scared stiff. I thought I was the only one there. So I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was dithering about the bloody hallway. Thing? You're sure it wasn't a person? Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs. Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by. Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human. Hmm. Who have you told about this? Besides me, obviously. Just you, sir. Obviously. Okay. I'll have security skim the cameras and take a look. What? There's a massive bloody monster! Skimming ain't gonna get rid of it! You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight. Yeah, it's Viola. Grab me a coffee, will you? Actually, never mind. Get out of my sight. Yeah, go hjem, Jack. Bare gå hjem. Okay, og vent lidt. Der er to her. Oh. Jeg ser, hvad jeg skal. Jeg ser, hvad jeg skal. Jeg skal være hurtig. Hurtig. Tænd en. Ja. Sådan der. Åh, jeg er ikke hurtig nok. Jeg er ikke hurtig nok. Lukker døren. Nej, den holder åben. Super. Så det der monster, som gode gamle Jack han snakkede om, er det den næste, der kommer efter mig. Vi snakker en med mange ben, lød det som om. Er det katten? Vent lidt. Åh, oh, fuck. I see ya. Ja. Oh no. Det er det, vi gør. Au. Åh, oh, nej. Åh, oh, jeg får flasher ikke fra den her scene af. Men det har jeg da lige været. Åh, oh, ja, selvfølgelig. Jeg går bare ud igen, og så går vi videre til den tredje. Som jeg ikke er sikker på, hvor henne. En der, hvor den sidste henne. Ah. Statues. Herinde, jeg skal input kode, ja. Ja. Oh, fuck. Fuck. Men igen, det skal jeg ikke tænke på nu. Jeez, have you played these before? You're so good. Seems like det er bare mig. Game station. See you next time.
Som en statues. Er det, hvad jeg tror, det er? Det er Dr. Who, eller hvad? Hvad var jeg, skal trække den her? Det er begge hænder. Og der. Ja. Yeah. Men igen, hvis det er den leg af statues, jeg kender, så er det Dr. Who-stile. Der er et eller andet, der kommer efter mig, som kun kommer efter mig, når jeg kigger på det. Hvad er det her om? 3D-printer. Jeg har ingen idé om, hvad jeg laver. Uanset hvad, det ser ikke ud til, der er noget. Så jeg går bare videre. Åh, det er den. Det er den med de mange ben, som Sean snakkede om. Ja, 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 1000 ben, selvfølgelig. Ja, I det mindste advarede han mig. Nej, jeg har ikke lyst til at lege med dig. Var det PJ, du sagde? Jeg håber, det var det, du sagde. What? Hæ? Hvordan giver det her mening? Oh. Yes. Okay, men jeg ved, hvad jeg skal. Det er simpelt. Nej. Come on. Oh, fuck. Okay, måske ikke så simpelt, som jeg troede. Det start med. Hå. Slip. Og op. Nej. Ja, det er det, jeg skal. Kom nu, det er nemt. Sådan der. Er det noget, jeg skal heroppe? Sikkert ikke. Jeg har ikke lyst. Hi. Welcome to Statues. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. You may move again once the lights turn back off. The lovable PJ Pugapillar will follow you. If PJ reaches you, your test is over. That's all. Good luck. Fuck. Er der en eller anden auto-run-setting? Jeg ved det, i controls. Nej, det ser det ikke ud til. Okay. So if
Men jeg er allerede blevet dræbt en del gange. Fuck. Jeg ved ikke, hvad vej jeg skal. 2 sekunder. Jeg kan ikke se noget som helst. Brightness up. Men chance for at de mindste se, hvad vej jeg skal. Fuck, jeg tager hard. Hvad er det for noget bullshit? Bare ikke kig tilbage! Jeg døde. Jeg tror, det var, fordi jeg kom til at bevæge mig. Jeg tror, det var, fordi jeg prøvede at gribe den der. Jeg gennemførte det på et tidspunkt. Den tæller. Jeg tager easy den her gang. Han er lige der. Er det her slutningen? Sluk. Det fortsætter åbenbart. Hvad er det for noget bullshit? Hvad er det for noget bullshit? Dræber mig ikke. What? Bilen er på vej hen. Hvorfor falder jeg igennem mappet? Hvad er det for en broken ass spiller? Okay, han faser også igennem tingene. Hvordan er det her fair? Hvad skal jeg her? Fuck, bare dræb mig. Bare dræb mig. Jeg føler, hvis jeg stepper ned, så dræber han mig. What? Hvordan giver det mening? Jeg bandt, eller hvad? Tæller spillets regler stadig? Selvfølgelig.
Jeg vælger bare ikke at stole på det, med tanke på, hvor broken det her spil åbenbart er. Jeg går ud fra, at hun jagter mig bagfra. Gør hun seriøst det? Kommer hun faktisk? Måske ikke. Men hey, der har jeg det helt fint med. Men hvis jeg ikke får den sidste del af koden, hvad skal jeg så gøre? Hvad skal jeg så gøre? Ikke jagt mig herinde nu. Åh, 2 sekunder. Jeg er færdig med den forhindringsbane. Den er nede med lyset, selvom jeg kunne godt lide, hvor meget jeg kunne se før. Men ja, hvis det ikke er nødvendigt, så vil jeg helst gerne bare køre normalt. Fordi det er jo meningen, at spillet skal se sådan her ud. Det er default settings med lys og sådan noget. Det er sådan, de regnede med, at du vil spille det. Så derfor vil jeg helst ikke ændre det. Bare fordi jeg er en wuss. Der er et bånd herinde nu. Jeg har ikke den på med. Jeg havde den der guide der med bånd. Okay, det bånd er rigtigt. Jo, okay, jeg har ikke mistet nogen bånd. Jeg har ikke mistet nogen bånd. Det er godt. Så mørkt. Okay, så et eller andet sted herinde er der et videobånd. Jeg fandt det sidste bånd uden at bruge min guide der, så forhåbentlig kan jeg gøre det den her gang også. Noget siger mig, det er nede i vandet. Men uanset hvad, så det er ikke ud til, at jeg kan få den i øjeblikket. Jeg skal et eller andet. Ja, men hvis det er 90 grader, jeg drejer den af. Hvordan vil jeg så kunne komme op på den af? Så er en spørgsmål. Er det bare at være hurtig, eller hvad? Skal det bare blive ved med at trykke på den nu? Jeg ser båndet. Hit. Toy scanner. Game station, det der skal jeg ind til, når jeg er færdig. Først og fremmest så skal jeg ind derover og få et tøj først, måske. Nå, vent, jeg har et tøj dernede. Det er ikke nødvendigt. Jeg siger det her bånd. Jimmy, your work as Playtime Co's chief marketing officer has skyrocketed the company's profits. How do you do it? You know, it's not what you'd expect. It's the little things most people don't even think about. Like, take names, for example. Express people haven't realized this. You take the E sound, slap it on the end of a name, boom, you're making bank. Huggy, Mommy. Even Elliot knew this way back with Poppy. I guess I kind of... Blue. Blue is huge, I'm telling you. What's your favorite color? Blue? I bet it's blue, right? It's blue? It's green.
Okay, well, you're a special case. Most people would say blue. But seriously, marketing is not as easy as you think. I make it look easy. If there's anything Playtime Co. should be known for, it's not toys. It's marketing. Ja. Var det der også en YouTuber? Jeg ved det. Jeg genkendte ham ikke i hvert fald. Okay, jeg har... Måske skal jeg ikke bruge den. Måske skal jeg over til venstre der først. Finder jeg ud af i hvert fald. Åh. Ah, på den måde. Det var derfor. Gud fra hernede, der finder et tøj, som jeg skal bruge derover. Ja, ja. Det er vel bare... Ha! Men hvad? Ja, nej. Se. Jeg tænker, jeg skal have dem til at køre. Jeg skal få dem til at falde ud af der ned til mig. Men nu giver det mening. Nu giver det mening. Hvad, hvorfor bliver der mørkt en gang imellem mig? Er det katten der er her et sted? Og vent lidt. Sådan der. Så skal jeg lige op noget mere. Vent, to sekunder. Ha! Okay, det er ikke min skyld. Der er intet, jeg kan gøre der. Så jeg tror, jeg er færdig i den her del. Håber jeg. Så ud til at fanden, nu skal jeg derovre af, så. Seriøst, hvorfor blinker lyset? Det plejer at betyde, der noget efter mig, men... Med tanke på, at jeg ikke kan se noget... Så vil jeg gætte mig til, at det ikke er sovnet. Eller hvad, jeg tænker en måde, jeg kan gøre det her nemmere på. Hvis jeg har den der... Nej, så er den der jo skæv. Ah, det kunne jeg ikke. Lige meget. Sådan der. Hvor er det her overhovedet på vej hen? Hvad er det her over for et sted? Vi finder vel ud af det nu? Ah, selvfølgelig. Eller er det bare fordi, der er låst der i game area? Og jeg af den grund ikke kan tage døren igennem mig? Jeg ved det jo ikke. Åbenbart ikke.
Lige skal et fat. Sving, sving mig op. Tak. Ja. Men nu kan jeg ikke tage den. Så hvad den sidste ledning går hvorhenne? Ved det ikke, men noget siger mig, at jeg skal svinge over. Måske. Nej. Oh, der er et bånd. Der er et bånd lige der. Åh, jeg skal bare være hurtig. Eller hvad? Nej, sådan der. Jeg vil gerne lige have, jeg vil have bondet. Jeg tænker, at lige min hånd løb ud, fordi jeg spildte lidt tid. Røg der. Så det er med at være hurtig, tænker jeg. Tag den lige der. Rundt der. Rundt der. Svinger over. Ind. Og hvad så herfra? Åh, oh, det er tidsbaseret igen, okay, ja. Hvad så nu? Åh. Oh. Ja, så tager jeg venten tilbage igennem, okay. Men jeg ved, hvad jeg skal nu. Få den grønne hånd, skynd dig at løbe igennem, åbne op, og så ud og rundt. Så man gør det. Ja, jeg har ikke lyst. Hvad siger den her til mig? The following is a pre-recorded announcement to address the many complaints regarding an alleged very, very big spider crawling around in the facility. The Playtime Corporation wants me to remind you all that spiders that big do not exist, and that if they did, quote, we would already be dead anyways, end quote. Regardless, you can all rest assured the company is sending some specialists down here to have a look around and relieve the constant whining. Complaining seems to be everyone's primary contribution to this company. It's just a spider. You are all safe. Please. Please, carry on with your jobs. Ja. Men så det bliver den næste, eller hvad? Okay, det er simpelt det her. Vi skynder os. Svinger. Åbne op. Så løber vi. Sådan der. Easy. Og jeg tror vist mit autosave, ja, der var båndet ikke spillet. Så jeg putter den bare ind, så den registrerer båndet, der har kørt. Og så... Men hvad sker der? The Playtime Corporation wants me to remind you all that spiders that big... Ja, jeg går ud fra, at nu bare går tilbage til vandtingen der. They did, quote, we would already be... Måske ikke. Very big spider. Very... Havde jeg altid en loplyk på mig? Very... I asked you to play fair, and you cheated! I hate cheaters! Now, we're going to play one last game! It's called... Hide... and... Seek! Jane. 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Jeg er død. Registrerer spillet med mikrofon og bruger det som en måde, hvor jeg skal skjule mig på. Og så faktisk ud til, at jeg overlever. Men jeg holder mig i live, men det betyder ikke, at jeg overlever. Kommer hun nu? Jeg er bange. Nej. Det ser ikke ud til, at hun kommer efter mig, gudskelov. Hun kravler ud der, og så skal jeg løbe tilbage og gemme mig et sted. Ja, måske ikke. Nå, men det her, jeg skal igennem mig. Bilen er henne. Ja. Og båndet kører. Og men der vil der jo larm, så vil hun høre, at jeg er her. Kan jeg ikke slippe uden at... Nej. Åh, ja, selvfølgelig. Åh, nej, så bliver det... Det her ligesom hockey, eller hvad? Slutningen af første chapter... Nej! Jeg vil have den! Okay, det er to! Hvor mange har jeg så? Hvis jeg, altså jeg har den, og jeg vil have den, så der er tre, jeg har misset, så. For jeg så to, jeg kunne bare ikke samle dem op. Den der oppe, den missede jeg. Der var den der i den der forhindringsbane med ormen. Da jeg prøvede at tage, så døde jeg. Og så var jeg en wuss og valgte at tage den nemme tunnel bagefter. Jeg håber virkelig ikke, der er en eller anden skjult slutning for at... få alle tingene samlet. Uanset hvad, det googler, når jeg er færdig her om forhåbentlig ikke særlig lang tid. Jeg er på 50 minutter nu. Så det vil være en samlet tid af cirka en time og 35 minutter. Snart op en time og 40. Hvad er der med alle rørene? Hvor er rørene? Okay. Så rød er 1. Blå 2. Så rød, blå... grøn. Rød, blå, grøn. Jeg mindste, at der var 4. Rød, blå, grøn. Jo. Rød. Blå. Grøn. Og så vel bare gul, tænker jeg. Ja. Yeah. Jeg er et geni, jeg er. Jeg er ikke et geni. Jeg kan da ikke huske vejen. Oh, fuck. Ja. Åh. Oh. Ah. Jeg skulle gribe mig, jeg skulle grapple op ligesom Batman. Der er hunder.
see? Jeg kan ikke bare blive heroppe. Åh, der var den gule dernede. Hvordan var? Kan jeg tro, jeg er safe? Jeg går ikke ud fra, det er, at jeg skal springe ned, når hun kigger derover og så løbe herover. Jeg håber ikke, det er. Hun er væk. Super. Så skal jeg bare sørge for, at hun forholder sig væk. Okay, så jeg kan åbne den der. Hvad i verden er det her? Hvad skal jeg lave herinde da? Skal jeg trække her og finde de dele, jeg skal bruge? Jeg skulle bruge den der åbenbart. Håndtag, jeg kan trække i. Ved jeg ikke, om jeg har lyst til. Regnede med, at det var der, jeg skulle placere den. Åbenbart ikke. Hvor skal tandhjulet så hen? Der. Godt, jeg ikke gik derind. Åh, ja, tandhjule. Er der et eller andet sted, jeg vil kunne gemme mig, hvis hun dukker op? Jeg synes ikke, jeg har set et, så... Forhåbentlig ikke. Jeg føler, det her er en dårlig idé. Det virkede. Og sådan der, jeg kan bare skubbe dørene op. Husk lov for det. Se, hvis der var en måde, jeg kunne trap hende på ind i den der, så ville jeg kunne dræbe hende. Men noget siger mig, at det ikke bliver så let. Jesus Christ. Ja. Jeg havde den. Jeg havde den! The prototype has saved us. Fuck af. Den her spiller vil ikke besejre mig. På et eller andet tidspunkt, så vinder jeg. Jeg grin du bare, jeg vinder! Ikke den vej. Ah. Åben. Vandt jeg? Jeg tror jeg gjorde det. Musikken blev stille i hvert fald.
Men hun er lige der. Betyder det her, at jeg vandt dit spil? Ah, fuck, det er bare en plakat. Jeg skulle lige sige, jeg sværger, at den bevægede sig. Jeg så, hvad jeg skulle der, men jeg så det for sent. God damn it. Sådan der. Shred. Watch me. Watch me. Hvorfor bløder du? Hvor kommer blodet fra? Er det teaseren til chapter 3, det der? Ligesom i slutningen af chapter 1, da Huggy faldt ned der. Jeg tror, det var hende der, vi så Mommy Longleg, der strak sin arm ud og træk ham væk. Jeg ved ikke, om det er det, det skal forestille sig at være. Det her afsnit blev noget længere end det sidste afsnit, og længere end jeg havde håbet på. Men jeg tænker, at vi må være ved slutningen nu. Snart, måske. Jeg ved ikke, skal jeg bare opad? Jeg synes ikke, at jeg kunne lave noget. Tape. Og der er skærmene. Det var det nemt. Jeg går ud fra det, fordi vi er ved slutningen, så. 08502. In relation. Experiment 1006. Og det var den hånd, vi så der. Jeg går ud fra, det er den kæmpe edderkop. Call occurred this week in which he nearly breached containment. The prototype seemingly disassembled the digital alarm clock within his room and utilized the battery along with several other components to create a laser pointer, which he then fired into the security camera, disabling it. These actions allowed him 28.3 seconds completely unmonitored. Once function returned to the camera, the room appeared to be empty. One surveillance specialist went in to confirm his absence. However, upon opening the door, she realized that the prototype had hidden in one of the camera's blind spots. The prototype attempted to escape through the open door. However, another surveillance specialist was able to remotely relock the door, despite the other specialist still being inside. One casualty occurred. The prototype seems to possess an unprecedented level of intelligence beyond that of all other test subjects, as well as an alarming willingness to commit violence. Further suppression treatments will need to be enacted to ensure that no other experiments develop these qualities. Experiment 1170, Huggy Wuggy, remains the optimal outcome due to his sufficient intelligence paired with maximum obedience. End of log. Ja, obedience der, synes jeg ikke rigtig passer ind. Men ja, det der, det bliver sikkert. Chapter 3's antagonist. Vi er ved togstationen nu. Men jeg fik aldrig den tredje del. Men jeg går ud fra, at jeg vel redder Huggy, eller Poppy nu. Måske. Hey. Did you kill her? Ja. I'll board the train. We need to leave. Så har de alle de her ting med. Godt så. Det er... kode. Hvad er det her? Er det ikke farver? Det ser heller ikke ud til at være symboler. Jeg ved ikke, hvad jeg skal.
Men hvad er der hernede? Og oh, please, jeg bare røg ned til toget nu. Hvor er henne? Okay, gudskelov. Er der noget hernede? Inden jeg går ind i toget, er der en sidste trash? Nej. Det var der åbenbart ikke. Godt så. Hvordan fungerer det her? Okay. Røv, jeg ved hvad det er. Kanin, hoggy, kat. Hvad? Sådan der, det er rigtigt. Og så er det så farverne, jeg skal gøre til noget. Så vi har rød, gul, rød, blå. Jeg tror, jeg gjorde det forkert. Åh, vent, jeg ved, hvad det er. Hvad? Var det ikke det? Så. Men der, og så sådan der. Vent lidt. Er bremsen tablet fast? Oh nej. Poppy? Jeg var vel ud fra, hun nåede at komme med. Hvad ser jeg ned ad gangen af? Jeg ville ønske, jeg kunne komme ud og se noget bedre, hvad der var. Skete der? Så jeg kan ikke gøre noget, så det vil bare kigge. Dør jeg nu? Jeg kan ikke se, er der noget dernede? Åh. Oh. Mere gas! Den virker ikke!
Nogen har tapet den fast! Okay, jeg går ikke ud fra, at jeg rammer noget. Oh! Var det der altid? Det håber jeg. Og nu må jeg! Jeg skulle lige til at sige, at jeg var meget forvirret over hver skue, for jeg skulle have svoget, at håndtaget ikke virkede. Og vent, er jeg stadig spiller? Hvad står der? Playcare? Daycare? Åh oh, nej, ikke endnu, ikke daycare. Jeg går ud, det må vel være slutningen. Ja. Yeah. Fly in a web, damn. Ja. Jeg ved ikke, jeg går ikke ud fra, at der er noget. Men jeg kan ikke skippe, så uanset hvad skal jeg lade den her køre ud. Okay, det så bare ikke ud til, der er forskellige slutninger og sådan noget. Jeg kunne vel måske gå tilbage og finde de der sidste trophies der, men jeg tror ikke, det bliver nødvendigt. I hvert fald ikke i videoer. Jeg gør det nok i min fritid, bare for at... Hvorfor ikke? Jeg er en completionist, så det gør jeg nok. Men uanset hvad, så var det Poppy Playtime Chapter 2. Jeg kunne godt lide det her. Jeg kunne lide det lige så godt, som jeg kunne lide det første. Det var noget længere dog. Lidt anderledes puzzles og sådan noget. Flere steder, du kunne dø, det kunne jeg godt lide. Så ja, jeg er spændt på chapter 3, hvad der sker med den, og jeg tænker, at jeg kommer højst sandsynligt nok til at spille den også på et tidspunkt. Jeg ved ikke, måske bliver det ikke på launch, men på et eller andet tidspunkt i hvert fald, der gør jeg det i hvert fald. Så ja, jeg tænker vel bare, at jeg ser jer i chapter 3. Tak fordi I som alle sammen. Hvis du kunne lide videoen, så giv en gerne like, og hvis du har flere videoer laver, så giv endelig et subscribe, og så vil jeg se jer i næste afsnit. Er Poppy Playtime, eller hvad end jeg laver? Hej hej!